hørt, der er nisser på spil. Jeg har fået at vide, eller hørt, at nissen bor under det her bord. Der er sådan en hemmelig grotte her under Gåsemandens skov. Men jeg har jo selv sat bordet op. Nisse! Kom ud i december og oplev nissen selv her på Gåsemandens skov. Jeg har ikke fundet ham endnu. Måske kan du. Nisse, hvor er du? Nå, hej, goddag. Det er bare mig. Bønne ved det ikke endnu. Men jeg vil byde jer velkommen til Gåsemandens Skov helt til den 21. december her på gården. Det er mig, I møder i information og billetsalget og i julebutikken, der findes fra 11 til 16. Vi ses. Glædelig december.